Du ved, at kirken skal bruge 90 millioner på den her pensionsordning. Har du hørt om, ikke? Jo. Har du nogle idéer til, hvordan vi kan skaffe de her penge? Jamen, prøv at få dem først. Få dem? Ja. Hvordan får man dem? Det er jo det. Det er et svært spørgsmål. Men penge, de kommer ikke. De hænger ikke på træerne. Ikke på træerne? Det er det. Jamen, hvad med pengetræer? Er det noget, du tror, du kan... Det var en ret god ting. Ja. Ja. Ved du, hvor man skaffer sådan noget? Jeg har hørt, de har dem i Alaska. Alaska? Ja. Eller sælge fisk. Sælge fisk? Ja. Ja. Okay, jamen tak skal I have. Vi bringer det videre. Tobias, det er sådan, at den kirke, som vi kommer i, Amatiskirken, de har et pengeproblem på 90 millioner kroner. Det er rigtig mange penge. Har du nogle gode idéer til, hvordan at vi kan samle de her penge ind? Bompenge. Bompenge? Okay. Hvorfor siger du bompenge? Hvorfor tror du, det kan hjælpe? Det ved jeg faktisk heller ikke. Men det var bare noget, du tænkte på? Okay. Jamen, det prøver vi så. Tak skal du have. Vi må se, om det virker. Bompenge. Bompenge. Vi har besluttet os for at hjælpe Adventistkirken med at indsamle de 90 millioner kroner, som vi kommer til at skylde i gæld for vores sustentation-ordning. Så derfor har vi sat en bum op her, og så er det så meningen, at vi skal prøve at skrave pengene ind fra de biler, der kommer forbi. Hvordan er det for noget? Ja, vi er jo begyndt at prøve at se, om vi kan hjælpe Daniel Birk. Ja. Han har jo lige fremlagt det her regnskab med et minus på 90 millioner, så vi tager bompenge. Det er da fornuftigt. Det skulle I da have gjort for mange år siden. Ja, altså vi glæder os til i morgen, når folk de skal hjem. Så kommer der lidt i kassen. Det lyder som en rigtig god idé. Hvor meget kan du spæde i med? Jeg kan prøve at få et lånebevis fra min bank. Det er jeg allerede i gang med, så jeg kan lige bede dem om at øge til 90. Okay, jamen det lyder meget progressivt. Altså hvis der jo inden, hvis vi står her igen i morgen, og folk kører hjem, så vil det jo faktisk blive til meget. Altså ved I hvad? Lige nu kan det altså ikke blive til mere end 6 kroner. Det var ikke mange penge. Nej, det var det godt nok ikke. Det kan vi ikke få mad for ret længe, hva'? Det kan vi ikke. Vi har 90 millioner, vi skal have samlet ind her. Hvor meget kan du hjælpe med for at køre igennem? DKK 50 kroner. En 50'er? Ja. Så er det også det bedste, vi har scoret på den her bum. Det kan jeg godt sige dig. Det kommer på video, så... Skidt med det her! Jamen, kan du tage dankort? Det kan vi faktisk. Du har da ikke lidt hånd med? Jo, det har jeg faktisk. Det er det her i lommen. 2 knapper. Kan du bruge det til nu? Altså, din kone, hun var mindre fedtet. Hvordan det? Fik du noget henne? Ja, jeg fik 15 kroner. Fik du det? Altså, jeg kunne jo give mig en spisebillet. Det er de her bonus. Nej, det er mine. Men jeg ved ikke, hvor meget... Anden på den her flaske, der hvis hun tog en halvanden krone. Altså, det er jo ikke... Jeg er mere set nogle kontanter, må jeg sige. En 20'er, og så en flaske? Ja, det er deal. Det er bare deal. Det lyder godt. Jeg kan godt sige, at Daniel han bliver glad. Ja, det håber jeg også. Okay, giv 5 kroner for den flaske. Du vil gerne give 5 kroner? Jeg har den bare. Min kone har den. Jeg er en gift mand, og en gift mand har aldrig nogen penge i lommen. Og dem har konen på sig, ikke? Det er administrerer konen. Det er en 10'er i stedet for. For flasken? Ja, ja. Super. Så kan du se. Konen bestemmer i vores ægteskab. Hvad vil du gerne have? Jamen, vi har jo 90 millioner, vi skal have dækket ind. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget du kan spæde i til den her gang. Hvis du kommer i flere gange, så kan du dele det lidt ud. Ja, det kan jeg selvfølgelig. Hvad skal vi sige? Så jeg har 4 kroner tilbage. Det vil sige, der er ikke noget bad de næste 2 dage? Nej. Og det er godt, at kun er 1 dag tilbage. Ja. Det holder vi nok lige ud, så. Hvis nu du kaster 1000 kroner ind. 1000? Vi venter. Det hjælper at have sit eget kort. Gennemført. Husk kortet.